Godmorgen. Det her, det er bare et lille hurtigt shoutout. Og jeg sidder med en eller anden lille abkat. Fuck dig. Altid. Men jeg sad lige og tænkte på det, så fandt jeg lige på at lave et lille shoutout til to personer, der virkelig har fortjent det inderligt. Det er to piger. Den ene har ikke en YouTube-kanal, men har en Facebook-side, hvor hun tegner ting, og det synes jeg virkelig, I skal gå ind og tjekke ud. Og den anden, det er Fie, som jeg også synes, I skal, hende skal bare gå ind og subscribe på. Og Niki, som laver tegningerne og alt det der inde på sin Facebook-side. Jeg synes, Fie skal gå ind og like den. Og Fie må I rigtig gerne gå ind og subscribe på, for hun laver også noget virkelig fedt. Og I skal glæde jer til alt det, Fie hun kommer med. Det er rigtigt. Det er sjovt. Tak fordi du hjælper mig. Det var så bare lige det. Der ligger links til deres kanaler nede i beskrivelsen, og der ligger også et link til GibboCraft Steam fangruppen, nej, GibboGruppen tingling, og Gibbo Facebooken. Der ligger fire links nede i beskrivelsen. Ikke også? En. Hold kæft. 1, 2, 3, 4. Jo, jo, det er rigtigt. Det var bare lige det. I får nogle XP her. Go, go. Come on. Hello!